Tidligt om morgenen den 14. juni, der tog mig og min gode ven Sofus afsted på en hike rundt om Bornholm. Vi skulle have i alt 3 overnatninger, gå omkring ca. 100 km, og så selvfølgelig hygge os sygt meget. Vi ankom første dag til Rønne kl. Ca. 10 om morgenen, og derfra gik turen mod Allinge, hvor første overnatning fandt sted. Som I kan se, så fik jeg ikke lige filmet så meget her for første dag, men i morgen der udkommer dag nummer 2, som du allerede godt kan begynde at glæde dig til. Fra i morgen af, der vil jeg blive taget med rundt på turen. Jeg vil vise jer lidt om, hvad for noget udstyr vi bruger, og så fortælle jer lidt om, hvordan vi rent faktisk gør, når vi sådan er på rigtig tur. Så hvis du synes, det lyder fedt, jamen så smid et like, abonner til kanalen, og så glæd dig til i morgen. Jeg sidder lige nu i det nye Nordisk Utgård Sky-telt. Så i dag skal vi selvfølgelig se på det her telt og alle de nye små detaljer, som Nordisk har forbedret teltet med i forhold til den gamle version. Men først, så spoler vi lige tiden tilbage, så vi kan se, hvordan vi så teltet op. Det første, man bemærker, når man tager fat i Nordisk Utgård eller på Sky, det er... Det gør vi så. Det er en af nyhederne ved gamle Nordisk Utgård. Vi skal tale lidt om...